som hun i en årrække har betalt for lidt i skat. Thorning-Schmidts mand, Stephen Kinnock, opretholdt nemlig sin skattepligt i Danmark, selvom han i den samme årrække boede i udlandet og dermed ikke var skattepligtig her i landet. Ifølge BT brugte Helle Thorning-Schmidt altså, hun gjorde brug af sin mands skattefradrag i en årrække. Og vi fik ganske kort fra den her udsendelse følgende kommentar fra Helle Thorning-Schmidt. Jeg har hørt få ting om BT's historie, og jeg vil bare sige, at der har intet udestående overhovedet med skattevæsenet. De har aldrig opkrævet en krone fra mig. Og ligesom sidste år, så forsøger BT at skabe indtryk af noget, der ikke eksisterer. Jeg har intet udestående med skat. Så du har ikke uberettiget brugt det fradrag? Så kan jeg sige god aften til BT's chefredaktør Peter Brygmann. Hun siger, Helle Thorning, her en historie, der ikke eksisterer. Er der nogen grund til, Peter Brygmann, at bringe den her historie midt i valgkampen? Jamen, Helle Thorning vil jo gerne gøre det her til en sag mellem BT og hende, og det er det ikke. Jeg synes, hun skulle forholde sig til indholdet i den i stedet. Men det er jo ikke engang en sag mellem skat og hende, i hvert fald længere. Altså, det der historien er, at hun igennem 6 år egentlig har betalt for lidt i skat, og egentlig kun bliver hjulpet ud af det, fordi de år er forældet, da man egentlig opdager det. Så det er en ganske interessant sag, som egentlig også strider imod i forhold til, at alt er foregået til punkt og prikke, som Thorning sagde sidste år. Det er faktisk ikke tilfælde. Men når man læser artiklen, så ser det umiddelbart ikke ud som om, at der er noget sådan presserende juridisk skattemæssigt problem lige nu. Hvorfor så bringe historien lige nu? Der er ikke noget ulovligt i det, og det står der heller ikke i historien, men der er tale om et uberettiget fradrag igennem 6 år. Helle Thorning og hendes revisor lovede sidste år, at man ville lægge alting frem i forhold til den her afgørelse. Det gjorde vi sådan set også over for vores læsere, og vi holdt vores løfte. Og lige her til allersidst, der er jo også en skatteekspert, der understreger her i artiklen, som kommer i morgen, at der ikke er nogen grund til at tro, at der er noget som helst, der er sket med vilje. Så jeg spørger lige en gang mere, hvorfor bringe den her historie en valgkamp? Det var det mest omtalte stykke papir i 2010, og det er vores pligt at bringe det frem til læserne i forhold til, hvad står der i det. Tak skal du have, Peter Brygmann. Og så skal jeg sige god aften til politisk redaktør Henrik Qvortrup på TV2. Henrik, hvilken indvirkning kan sådan her sag få på valgkampen? Det mener jeg oprigtigt talt er for tidligt at sige noget om. Det er klart, at hvis den her sag eksploderer hen over de sidste dage i valgkampen, så kan den få meget, meget stor betydning. Jeg hæfter mig imidlertid ved, at artiklen i BT, som Peter Brygmann også siger det, ikke handler om, at Helle Thorning juridisk har noget mellemværende med skattevæsenet. Helle Thorning har altså ikke gjort noget ulovligt. Det betyder imidlertid ikke, at Helle Thorning ikke kan have et politisk eller moralsk problem. Og det er klart, at hvis indtrykket breder sig, jeg siger hvis indtrykket breder sig, at Helle Thorning er en politiker, en borger, der udnytter reglerne til sidste dråbe, jamen så kan hun stå med et problem. Lød det fra politisk redaktør Henrik Qvortrup. Tak skal du have. Det er selvfølgelig en sag, vi har mere om på TV2 News i løbet af aftenen.